Jeg tror faktisk ikke helt, at vi skulle lave den her video, men det skulle vi så til alligevel. Og ja, det er sådan en, altså I har set vores første vlog. Ja, det håber jeg i hvert fald, har. Nu kan så Victor teste dig, men jeg er en ny person. Hold imod. Det er slet ikke noget med det at gøre. Vores første vlog, det var, hvor vi var nede i Brugsen og købte slik og sådan. Og hvor at vi købte en slikpose og en kult. Og det her, det var så... Og der er en kult. Den har vi så tænkt at teste sådan lidt i dag. Og ja. Jeg ved godt, at jeg har lavet noget på min anden kanal, som hedder Victor Horup. Den går jeg ikke på mere, så der er ikke link til den. Men det kan da godt være, det ved jeg. Men, så køber vi den her. Men vi kom til at åbne den, fordi... Nej, Gustav kom til at åbne den. Ja, fordi jeg var så spændt, og jeg har aldrig tøst noget før. Kult. Kult. Amy, jeg tænkte også, over kult cola, men... Altså, Energy Activator. Og den her kult koffein. Koffein drik. Den skal vi så teste, og jeg tager først sluk, eller først sluk i videoen. Grålig skænk. Hvordan smager den? Smager som monster. Gør det? Den er bare lidt sødere i det, og ikke nær så meget appelsin. Men jeg ved ikke hvorfor. Måske er det bare sådan en energidrik smag. Jeg ved ikke hvad det er. Men jeg smagte sådan en X-ray. Og den smager lidt det samme, men den her kunst, den er lidt sødere. Og så smager den lidt som rød monster. Okay, jeg tager lige en slurk. Skal jeg have noget mere? Jeg kan godt lide den her kult. Hvor mange kring vil du give for den? Det er det, jeg tænker over. Altså, hvis det skal være fra 1 til 10, så tror jeg, at... Det er det også. Ja. Så tror jeg, vi giver den her 6,5. Den er ikke så god, synes jeg. Eller den er sådan okay nok, men den er ikke fantastisk på nogen. Okay, altså, jeg vil nok give 8. 8? 8,5, ja. 8,5, okay. Okay, hvis den her video får 2 likes, så vi vil lave endnu en IRL-video. Altså IRL-video, ja. En real life vlog-ting. Og tak fordi du så med, og jeg ved godt, at der er ret mange real life-videos på den her kanal, men meningen er at lave gæld. Meningen er, at jeg skal lave gaming-videoer, og jeg ved jeg også godt at lave nogle, men min YouTube siger, at min konto ikke er blevet bekræftet endnu, så derfor skal jeg gøre det, og det skal jeg bruge et eller andet kontonummer og whatever. Men, farvel.